I se, vi har fået gæster på scenen? Det er bestemt ikke første gang, heldigvis, at vi har haft fornøjelsen af at have Hillerød Rockkor med på scenen til jer i dag! Og hvordan er det nu med det der jod? Hvad er det, det står for? Det står for juleøl, men det står også for jul, så vi vil gerne have lov til på det her tidspunkt at synge en julesang for jer, og jeg synes, I skal synge med så højt I overhovedet kan. Er I med på det? En, og to, og en, to, tre, til. Jeg behøver ikke synge med mig. Men det her. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Come again. I'm dreaming. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Well, I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten, children listen to hear sleigh bells in the snow. Be merry and bright, and may all your Christmases be white. Seriøst sammen.
The sun don't ever shine, the sky ain't ever blue. I am looking out for you, I'm talking in my sleep, I'm calling out your name. I know it'll always be the same. Thank you.
For 15 år siden. Orkestret, de er her ikke. Vi skal også huske på, at vi indspillede med Elvis' gamle korgruppe The Sweet Inspirations. Men de er her heller ikke. Nogen er døde, og nogen er slet ikke inviteret. Men så er det bare, jeg tænker, for at have den stress til at lægge sig lidt. Hvor er det dog fantastisk dejligt, at vi har Hillerød Rockkor. Og når man så tænker den tanke til enden, og tænker over The Sweet Inspirations, så tænker jeg, at når jeg kigger ud over de her søde mennesker, der er til stede her i aften, så ser I så sandelig både meget søde og inspirerende ud. Så måske har I lyst til at være The Sweet Inspirations sammen med os de næste 2 minutter. Så er der lagt job. Så er der mange, der tror. Der kommer der meget vigtigt her. Der er mange, som tror, at for at være med i et kor, så skal man kunne synge rigtig godt. Det behøver man slet ikke. Man skal bare have de rigtige moves. Så man skal altså kunne stå rigtigt og gøre det på den rigtige måde. Nu viser vi, hvordan det skal gøres. Og så ser vi, om ikke det hele går. Vi kan bare gøre det, som vi gør det. Er I klar? Come on, nu! Yeah, yeah, yeah! Yeah, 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 nej, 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 nej!
være meget højere. Well, I said, see, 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 right. Come on, sing. Så er det nu. Yeah, yeah, yeah. See, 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 right. Come on, sing. Så er det sidste chance. Værsgo. You know you can't. You know you can't. You know you can't. Yeah. You know you can't keep a good man. Tak til Hillerød Rockkor. Fik I varmen? Har I fået varmen? Så kan I få en helt tør t-shirt ude i vores merchandise-bode. Hvor er det heldigt. Vi ses om lidt.